Se, i dag er vi taget til Ørstedsparken for at se nærmere på bøssen. Se, bøsserne er nemlig særligt synlige på denne tid af året, hvor bladene de ligesom drysser ned fra træer og buske. Vejrforholdene giver nemlig stadigvæk helt optimale parringsbetingelser. Man skal jo huske på, at bøsserne skal holde sig i gang, hvis de skal kunne holde varmen. Ja, og hvis man ikke skræmmer dem, men blot iagttager bøsserne på afstand, kan man lære utrolig meget om de forskellige arter. Ja, der er vist noget, der pusler herhenne. Lad mig se. Ja, jeg kan se et par sko. De er vist italienske. Så I det? En lille sort rullekrave, og så en lille fiksbrille. Det her, det er typisk for arkitekt- eller kunstnerbøssen. Ja, lad mig lige se. Ja. Og det passer også fint med valget af biotop. Der er nemlig masser af rhododendron-buske her omkring. Ja, vi har også en form for aktivitet herover. Lad mig se. En busk med torne. Og i nærheden af toiletterne. Ja, det kunne jo være... Det er det! Jo, det er simpelthen en læderbøsse. Ja, og den er jo let genkendelig på, at den typisk ifører sig en slags pryddragt i forbindelse med parringsritualet. Ja, vældig fantastisk. Ja, og så er det jo typisk for læderbøssen faktisk, at man med stor velvillighed kan få den til at yngle i fangenskab. Ja, det er fantastisk. Nej, se derovre. Nej, der var vi heldige. Det her er en af politikerbøsserne. Se, politikerbøsserne er faktisk ikke så sjældne endda, men de hører til blandt de allermest sky af arterne, og de foretrækker at parre sig efter mørkets frembrud. Ja, bemærk den karakteristiske, de karakteristiske hovedbevægelser, ikke? Den er altid på vagt. Ja, og den sniger sig listende afsted. I sandhed et fremragende eksemplar. Ja, se, vi skal også til at sige tak for i dag. Det har været en spændende eftermiddag, og jeg håber, at I har lært meget om de fascinerende bøssearter. Husk at følge med i næste uge, hvor vi ser på odderen, kongen af de danske vandløb. Tak for i dag.